Alice i Eventyrland. Alice havde ferie, og hun sad under det store egetræ, uden at tænke på noget særligt. Da solen stod højest på himlen, dyssede hun hen. Alice syntes, hun kunne høre en, der snakkede. Ja, det lød som om stemmen kom inde fra under træet eller hækken. Hun fjernede søvnigt noget af det mos, der voksede rundt om egetræets tykke rod. Og pludselig kom der en kanin til syne. Men det var ikke hvilken som helst kanin, næh. Det var en kanin med vest og paraply. Kaninen kiggede hele tiden på sit ur. Alice kunne høre, at han hele tiden mumlede til sig selv. Åh, du godeste! Nu kommer jeg for sent. Jeg må skynde mig. Kaninen forsvandt bag træet, ned i et kaninhul tæt ved hækken. Alice var nysgerrig efter at få at vide, hvad der foregik, og råbte til kaninen. Her kanin, vent på mig. Alice løb efter kaninen. Hun havde kun taget et par enkle skridt, da hun mærkede, hvordan jorden forsvandt under hendes fødder. Hun faldt ned, ned, ned og længere ned i meget lang tid. Og til sidst dansede hun i en bunke grene og tørrede blade. Hun kiggede op og fik øje på den hvide kanin, lige i det han drejede rundt om hjørnet. Han mumlede stadig til sig selv. Åh, det er ved at blive for sent. Hertuginden gør det af med mig, når jeg kommer så sent, du godeste. Alice kiggede sig omkring. Hendes øjne var ved at vende sig til mørket, og snart kunne hun skelne en lille dør. Hun lagde sig på knæ, så hun kunne kigge ind gennem nøglehullet. Og på den anden side af døren var der en dejlig grøn have med smukke planter og blomster i strålende farver. Alice ville træde ind gennem døren, men hun var alt for stor. Hun sagde til sig selv, jeg ville ønske, at jeg var mindre. I det samme fik hun øje på et lille bord. Oven på bordet stod der en flaske med en mærkat, hvor der stod, drik mig. Alice tog en slurk af flasken, og pludselig kunne hun mærke, hvordan hun blev mindre og mindre. Hun blev så lille, at hun kunne komme gennem døren og ud i haven, og det gjorde hun så. Alice vandrede hen ad havestien og måtte forundres over alt, hvad hun så. Det var de mest mærkværdige blomster og planter, der groede i haven. Aldrig havde hun set noget lignende. Der var hindbær, der var større end appelsiner, og lidt længere henne af stien mødte der Alice et ganske særligt syn. Der sad der en kålorm oven på en stor paddehat. Men det var en ganske særlig kålorm. Den røg på en lang vandpive og havde turban på hovedet. Det må være en kongelig kålorm, tænkte hun, da hun nåede frem til paddehatten, og så sagde hun frygtsom. Goddag, deres højhed. Goddag, lille pige. Hvem er du? Det er jeg ikke helt sikker på, deres højhed. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Før var jeg Alice, men nu er jeg blevet så lille, at jeg ikke er sikker på, om jeg stadig er Alice. Det er meget forvirrende. Efter kålormen havde kommenteret sagen, sagde Alice farvel og fortsatte hen ad havestien. Efter det næste sving lå der et lille hus i en lysning. Det var et skævt og forfaldent hus med sprækker mellem træværket og de støvede vinduer. Der kom nogle mærkelige lyde inden fra huset. Alice, som var meget nysgerrig, gik ind i køkkenet, hvor lydene kom fra. Hun åbnede køkkendøren og fik øje på en stor kone, der sad på en skammel og ammede et grædende spædbarn. Der sad også en grinende kat og kiggede ud på træerne. Alice hilste på konen så høfligt, som hun kunne. Goddag, fru. Konens svar var knap så høfligt. Du skal ikke kalde mig frue. Du skal sige deres højhed, ser du. Jeg spiller kroket med dronningen. Hvor er den hvide kanin? Hvis han ikke snart viser sig, skal jeg få ham sendt for en dommer. Her kan du holde barnet. Jeg skal... Alice forsøgte at berolige hertuginden. Kaninen kommer snart. Jeg mødte ham på vejen. Men hvorfor ryster du barnet på den måde? Og hvorfor griner den kat?
Dumme pigebarn. Ved du ikke, at den slags katte altid griner? Endda så meget, at man er ved at blive tosset. De griner alle sammen. De kan ikke andet. Her, pigebarn, hold lige den lille. Jeg går udenfor. Hertuginden forsvandt, efter hun havde anbragt barnet på Alice skød. Alice skyndte sig at lægge det fra sig og gik udenfor sammen med katten. Katten hoppede op på en gren, og Alice sagde: Jeg synes, du er meget smuk. Hvad hedder du? Jeg hedder Chakrikit, men du må godt kalde mig Chaki. Jeg er hendes kongelige højheds ambassadør, og jeg vil gerne byde dig velkommen på hendes vegne til hendes kongerige. Chaki, jeg kunne godt tænke mig at møde dronningen. Det tror jeg godt, vi kan klare. Hun skal spille krokket her i eftermiddag, men pas på, hvis hun spørger, om du vil være med til at spille, for hun kan ikke tåle at tabe. Kom og lad os gå hen til haren og få en kop te, inden vi besøger dronningen. Alice og Chakirit tog afsted, og meget senere kom de til en anden lysning i skoven. Der stod der et bord, der var dækket med en hel masse tekopper og kiks, og en meget stor tepotte. Der sad en særling, en syvsover og en hare. De så temmelig trist ud alle tre. Særlingen hældte te op til Alice og til Chakirit. Så spurgte Alice ham: I virker alle tre så kede af det. Hvordan kan det være? Hvad er der i vejen? Særlingen så på Alice og sagde så: Der er sket noget meget trist, frue. Vi tre må konstant holde øje med tiden. For et par dage siden glemte vi at hæve løjet i det kongelige ur, så nu siger man, at vi har slået tiden ihjel. Vi er dømt til at drikke te, for det er altid te-tid på et ur der. Særlingen havde tårer i øjnene, og syvsoveren hviskede: Det er en hård struf. Og haren fortsatte: Vi har ikke engang tid til at vaske vores kopper. Det eneste, vi kan, er at drikke te. Fej! Chakirit ville opmuntre dem og sagde: Fat mod, livet kan ikke være bare lut og lavkage hele tiden. Jeg er sikker på, at livet bliver meget lettere med tiden. Nå, men Alice og jeg vil gå hen og spille krokket hos dronningen. Kom, Alice, vi må hellere gå. Der var stor travlhed i slotshaven, især der, hvor dronningen skulle spille krokket. Spillekortsoldater marcherede overalt. Og Alice fik øje på et helt optog af spillekort. Først kom soldaterne, så knægten, der var en pude, hvorpå der lå en krone, så hjerter konge og hjerter dronning. Krokketspillet begyndte, og de brugte levende flamingoer som køller. Kuglerne var levende pindsvin, og soldaterne, der stod på alle fire, blev brugt som buegange. De skændtes alle sammen hele tiden, for de var alle sammen dårlige tabere. Alice kunne slet ikke lide spillet og sagde til Chakirit, at hun ville væk derfra. Katten kaldte på Dodo, en afrikansk ørn, som samlede hende op, og derefter satte hende ned på et stille sted. Da hun havde hvilet sig lidt, hørte hun langt væk en stemme, der sagde: Retssagen kan begynde. Alle skal være til stede. Alice fulgte med mængden ind i retssalen. Hun satte sig ved siden af Hjerterknægt, der var i håndjern. Han var den mistænkte. Den hvide kanin læste anklagen imod ham og råbte: Første vidne! Vær så god, særling, at træde frem. Den triste mand trådte frem. Han havde stadig sin tekop i hånden, og fordi han var så nervøs, tog han en bid af underkoppen, som han troede var et stykke brød med smør. Alle tilskuerne brølede af latter. Den hvide kanin råbte: Næste vidne, syvsover, du kan også træde frem. Men syvsoveren kom ikke. Han var faldet i søvn på sin stol og snorkede højlydt. Dronningen blev rasende og skreg: Vent, sover han i retssalen?
Af med hans knurhår. Kast ham i fængsel. Halshug ham. Til Alices overraskelse skulle hun også vidne. Den hvide kanin bad hende tage plads bag vidneskranken, og dronningen spurgte hende. Kan du godt lide teater? Alice behøvede ikke at overveje spørgsmålet længe, inden hun svarede. Det kan de tro, jeg kan, deres majestæt. De er meget lækre. Der har vi det. Det er hende. Hun er den skyldige. Det er hende, der har stjålet nogle af mine teater. Hun fornærmede en af mine flamingoer under krokketspillet i eftermiddags. Og hun ødelagde græsset i min græsplæne. Arrester hende. Smid hende ned i fangehullet. Af med hendes hoved lige nu. Alice blev bange, og hun begyndte at græde. Jeg har ikke stjålet noget. Jeg har ikke fornærmet nogen eller ødelagt noget. Det er en misforståelse. I er alle sammen bare nogle dumme spillekort. Det er lige, hvad I er. Alle spillekortene sprang på Alice. Men lige da de var ved at få overmandet hende, begyndte hun at vokse. Hun blev større og større, og inden længe havde hun atter sin normale størrelse. Og i det øjeblik vågnede Alice efter en lang lur under egetræet. Hun begyndte at grine, da hun huskede på den drøm, som hun lige havde haft. Og hun kaldte på sin kat for at fortælle den om sit spændende eventyr, som hun havde drømt. Rumleskaft. For længe siden levede der en fattig møller. Det eneste, han ejede, var sin datter. Men hun var også noget ganske særligt. En dag kom landets konge til landsbyen, hvor mølleren og datteren boede. Da kongen spurgte mølleren, hvordan han havde det, havde mølleren ikke lyst til at fortælle kongen om sine problemer, så han svarede, jeg har det strålende, deres majestæt. Jeg er så heldig at have en datter, som kan noget, ingen andre kan. Mølleren havde vakt kongens nysgerrighed, og kongen spurgte, åh, og hvad er så det, min kære møller? Ja, min datter kan lave guld af almindelig halmstrå med sin spinderok, deres majestæt. Og hvem andre kan gøre noget sådan? Guld af halmstrå? Det må jeg nok sige. Det kunne jeg godt tænke mig at se. Mølleren var yderst tilfreds med al den opmærksomhed, han fik fra kongen. Tidligt næste morgen bragte han sin datter op på slottet. Kongen førte hende straks ind i et værelse fyldt med bundter af halmstrå, og kongen sagde til hende, lad mig se dine kunster, pige. Du må hellere være flittig, for alle de strå skal være blevet til guld inden aften. Hvis du ikke kan klare det, smider jeg dig og din far ud af landet, for jeg nægter at lade nogen som helst snyde mig. Kongen forlod værelset, og møllerens datter begyndte at græde. Hun anede ikke, hvad hun skulle gøre, for i virkeligheden kunne hun jo ikke lave guld af halmstrå. Og hun ville have ønsket, at hendes far ikke havde pralet over for kongen. Hun anede ikke sin levende råd. Tiden gik, men pigen sad bare og kiggede, for hun vidste ikke, hvad hun skulle finde på. Pludselig gik døren til værelset op. Og lidt efter stod der en dværg foran hende. Dværgen kiggede på hende og sagde, goddag, lille
dame? Må jeg spørge, hvorfor du græder? Pigen fortalte ham, hvad der var i vejen. Og hun skulle lave guld af halmstråene. Men at det var umuligt. Men dværgen sagde... Vent nu lige et øjeblik. Der er ikke noget, der er umuligt for os dværge. Hvad får jeg, hvis jeg forvandler halmstråene til guld? Pigen svarede, at hun ville give ham sin halskæde. Det syntes dværgen var i orden. Og han satte sig hen til spinderokken, tog et bundt halmstrå og forvandlede det til det reneste guld. Og sådan arbejdede han de næste par timer, indtil der ikke lå et eneste strå tilbage. Pigen var meget taknemmelig, og hun gav dværgen sin halskæde. Lige da dværgen havde forladt værelset, trådte kongen ind ad døren. Han blev både overrasket og glad over at se alt det guld, men han var ikke tilfreds. Han ville have mere. Han førte pigen hen til et endnu større værelse, som hans tjenere fyldte op helt til loftet med halmstrå. Kongen beordrede, at pigen også skulle lave guld af disse halmstrå. Hvis du ikke kan klare det, smider jeg dig og din far ud af landet. Så skynd dig. Døren blev lukket, og pigen var atter alene. Og denne gang var hun om end endnu mere ulykkelig, eftersom der var endnu flere halmstrå. Selv en dværg ville ikke kunne klare det, tænkte pigen. Og der sad hun så med tårerne i øjnene og stirrede på halmstråene. Og sådan gik det meste af en time. Men pludselig gik døren op, og dværgen kom ind. Han så sig omkring og sagde, ser man det? Hvad vil du give mig, hvis jeg forvandler halmstråene til guld? Denne gang lovede pigen ham sin ring, for det var det sidste, hun ejede og havde. Dværgen var tilfreds og gik i gang med arbejdet, og få timer efter var alle halmstråene forvandlet til guld. Pigen gav sin ring til dværgen. Da kongen kom og så den kæmpemæssige mængde guld, blev han meget glad, men han var stadig ikke tilfreds. Smukt, herligt, men det er altså stadigvæk ikke nok. Jeg vil have mere, jeg vil have mere. Følg med. Kongen førte hende hen til en sal, hvortil alle mulige slags mennesker bragte store bunter af halmstrå. Kongen sagde så, så når du har lavet guld af alle disse halmstrå, så vil mine trængsler være overstået for et stykke tid. Men du skal være færdig i aften, ellers får jeg dig og din far smidt ud af landet. Kongen forlod salen. Og møllerens datter var helt alene med den kæmpe mængde strå. Men hun var ikke alene længe, for efter et lille stykke tid kom dværgen ind. Han kiggede sig omkring og sagde, Nå, da. Det ser slemt ud. Jeg kan også godt forvandle alt dette til guld, men så vil jeg kræve noget meget specielt af dig. Pigen havde allerede givet ham sin halskæde og sin ring, og nu havde hun ikke mere, men dværgen havde fundet en løsning. Ved du hvad? Hvis alle halmstråene bliver forvandlet til guld, vil kongen gifte sig med dig. Jeg vil have det første barn, du føder, når du er blevet dronning. Pigen gik med til det, for hun mente ikke, at hun nogensinde ville blive dronning. Hun afgav sit løfte, og et par timer efter var dværgen færdig med sit arbejde. Salen var fuld af skinnende guld. Da kongen så det, udbrød han. Se alt dette. Jeg vil giftes med en pige, der kan udrette sådan ting. Du skal blive min kone. Ja, du skal blive min dronning. Der blev holdt en stor fest på kongens og møllerdatterens bryllupsdag. Og et år efter fødtes en lille pige. Dronningen havde glemt alt om sit løfte til dværgen. Men det havde dværgen ikke. En skønne dag stod han foran hende. Okay, jeg er kommet for at hente det barn, som vi havde aftalt. Dronningen blev meget bange, da hun så den lille mand og hørte, hvad han sagde. Hun begyndte at græde og tryllede dværgen om ikke at tage hendes datter.
Da han så, hvor ked af det, og hvor bange hun blev, fik han medlidenhed med hende og sagde, så pyt da, hvis du kan gætte mit navn inden for 3 dage, må du beholde dit barn. Dronningen skrev en lang liste med alle de navne, hun kunne komme i tanke om. Da dværgen kom den næste dag, opremsede hun alle navnene, hun havde skrevet ned. Men der var ingen af dem, der var den rigtige. Nej, jeg har ikke hørt mit navn. Jeg kommer tilbage i morgen. Du har 2 dage til. Dronningen bad nu alle, hun kendte, om forslag til nye navne til hendes liste. Da dværgen kom den næste dag, havde dronningen samlet mange nye navne, hun kunne læse op for ham. Men det rigtige navn var der stadig ikke. Nej, jeg hører stadig ikke mit navn. I morgen er det sidste dag. Du bliver nødt til at have fundet navnet inden da. Hvis ikke, må du overlade dit barn til mig, som vi har aftalt. Dronningen havde det frygteligt. Hun havde blot 1 dag tilbage. Hun tænkte sig det bragede for at finde på flere navne. Om eftermiddagen kom der et sendebud ind på dronningens værelse. Dagen før havde dronningen spurgt ham, om han kunne finde på flere navne. Han havde sagt, at han ville tænke over det. Efter at have forladt slottet, havde han overværet noget meget mærkeligt, og dette er, hvad han fortalte hende. Om eftermiddagen var jeg ude i skoven, og der fandt jeg en dværgshus. Da jeg kom tættere på, så jeg en dværg i færd med at ordne sin have. Han blev ved med at synge det samme om og om igen. I dag jeg brygger, i morgen jeg bager, i overmorgen dronningens barn jeg tager. Hvor herligt, at ingen har anelse haft om, at mit navn det er Rumleskaft. Og jeg tænkte, at de nok godt ville have dette at vide, deres højhed. Dronningen takkede manden mange gange, og da hun blev alene, dansede hun af glæde. Den samme aften kom dværgen, og hun besluttede sig for at trække spændingen ud til det sidste. Først opremsede hun alle de forkerte navne, men til sidst sagde hun, at hans navn ikke kunne være andet end Rumleskaft. Dværgen så ud, som om han blev ramt af lynet. Han trampede jorden et par gange. Og så forsvandt han, mens han råbte skældsord og var meget gal på alt og alle. Og man har heldigvis aldrig set ham siden. Pigen med svovlstikkerne. Det var en iskold vinter, en af de koldeste overhovedet. Nytårsaften må have været den koldeste dag på den tid. En bidende kold vind blæste fra øst, og det sneede og sneede uden at holde op. Det var en af de dage, hvor ingen går udenfor, hvis man da ikke har en god grund til det. Alle ville have en varm plads rundt om kaminen, hvor der var hyggeligt og rart. Alligevel var der på denne kolde mørke aften en, der gik rundt i de øde gader. Det var en lille fattig pige. Hun gik foroverbøjet for at skærme sig mod kulden. På den side af gaden, hvor den fejende vind var mindst bidende,
og hun gik så tæt ved husene som muligt. Hun havde en tynd frakke, alt for tynd til at skærme hende imod den bidende kulde. Hun bar på en bylt, hvor i hun opbevarede de svovlstikker, hendes far havde sagt til hende, hun skulle have solgt, inden hun kunne komme hjem igen. Hendes små fødder, der var kolde som is, var stukket ned i et par store træsko, der havde været hendes mors. Da hun kom til et sted uden huse, ville hun krydse gaden. Den hylende vind larmede så meget, at hun ikke kunne høre, at en hestevogn var lige i nærheden. Hun så den først, da det nærmest var for sent. Hun var lige ved at falde, men nåede lige akkurat at komme væk i tide for at undgå hestenes hårde. Hun tabte sin træsko, og da vognen var væk, kunne hun ikke finde den igen i snedriverne. Så nu var hun nødt til at fortsætte barefodet hen over de isglatte fortove. Pigen snublede og faldt, og jo senere det blev, des langsommere gik det. Hvis man ellers havde lagt mærke til hende, ville man have set, at hun var helt udmattet. Hun fandt en lille krog mellem to huse, hvor vinden og sneen ikke kunne trænge ind. Rystende af kulde tænkte hun på, hvad hun nu skulle gøre. Hun kunne ikke gå hjem. Ja, hun kunne godt, men det turde hun ikke. Hun havde jo ikke solgt en eneste svovlstik den dag. Hun havde forsøgt, men uden held. For der var alt for få mennesker på gaden. Hvis hun kom hjem uden en øre, ville hendes far blive meget vred. Han ville sikkert slå hende, som han plejede at gøre, når han var i dårligt humør. Nej, hun turde ikke gå hjem. Men hvad skulle hun gøre? Skulle hun bare ringe på en eller anden størklokke og se, om hun kunne sælge nogle svovlstikker? Det ville hun gerne have gjort, men det var nytårsaften, og folk sad rundt om kaminen og ville ikke forstyrres af en fattig, frysende pige. Men hvad skulle hun gøre? Hun var kold helt ind til knoglerne. Hun var også sulten og tørstig, og hun var alt for træt til at gå. For at varme sine hænder, strøg hun en af svovlstikkerne på muren. Gnistrende flammede den op. Hun holdt sine små hænder rundt om svovlstikken og mærkede varmen fra den. Hun forestillede sig, at den lille flamme var en stor, åben kamin. Det virkede som om hele hendes krop blev lidt varmere. Svovlstikken brændte hurtigt ned, og varmen var væk, så snart flammen brændte ud. Hun vidste, at det var forbudt at tænde svovlstikkerne. Det havde hendes far sagt til hende så mange gange. De skulle sælges, og ikke tændes til eget brug. Men lige nu var hun ligeglad. Hun tog den anden svovlstik og strøg den mod muren. Pigen kiggede ind i flammen, der virkede klarere end den forrige. Det virkede, som om dens glød gjorde væggen gennemsigtig. Det var ligesom om hun kunne se lige ind i en stue, hvor der ikke var nogen mennesker, men hun kunne høre deres muntre stemmer. Midt i stuen var der et smukt dekoreret bord, der var dækket med den dejligste mad, hun kunne forestille sig. Og midt på bordet stod en kalkun, dampende varm og klar til at blive spist. Uden hun vidste, hvordan det kunne lade sig gøre, rullede kalkunen ned fra bordet og gik hen imod hende. Åh, lige i det øjeblik gik svovlstikken ud, og de billeder, der havde gjort hende så glad, forsvandt på samme måde som flammen. Hun havde sådan nyt synet, at hun uden at tænke over det, strøg den tredje svovlstik. I det samme befandt hun sig under et smukt juletræ, der var større end alle andre, hun nogensinde havde set. Det var flot pyntet, og der var ikke mindre end 100 brændende lys, som gjorde det til et ualmindeligt smukt syn. Pigen havde set billeder af sådan en juletræer, men aldrig havde der været et så smukt som dette. Hun strakte sine hænder ud imod træet, som om hun ville føle efter, om det nu var ægte. Men det var ikke nødvendigt.
eftersom hun også kunne lugte grannåleduften, der kom hende i møde. Pigen mærkede ikke kulden, før flammen matter gik ud, og væk var også træet og alle lysene. Nu stod hun igen i den bidende kulde. Da hun kiggede op, så hun en lille stribe. Det må have været et stjerneskud, tænkte hun ved sig selv. Så er der en, der lige er død. Det var det, hendes bedstemor plejede at sige til hende. Hver gang en stjerne falder ned fra himlen, er der en sjæl, der flyver op til himlen. Og der havde hendes bedstemor været, lige siden hun døde for et stykke tid siden. Pigen tog endnu en svovlstik og strøg den mod muren. I det varme skær så hun pludselig sin bedstemor, som hun lige havde tænkt på, og som altid havde været så god ved hende. Hun var nu i himlen, men alligevel var hun hos den lille pige, og hun så på hende med sine rare og venlige øjne, på samme måde som hun altid havde gjort, da hun var en lille pige. Selvom svovlstikken endnu ikke var brændt helt ned, strøg pigen allerede den næste. For hun var bange for, at bedstemorens ansigt skulle forsvinde på samme måde som juletræet og spisestuen, der var forsvundet. Bedstemor, du må ikke gå. Bliv hos mig eller tag mig med, bad pigen. Hun tog den næste svovlstik. Og den næste, og den næste, indtil der ikke var flere tilbage. Åh, bedstemor, hulkede hun. Vil du ikke nok hjælpe mig? Hvad skal jeg stille op på dette kolde, blæsende og snefyldte sted? Hjælp mig, du må ikke efterlade mig her. Selvfølgelig lod bedstemoren hende ikke blive tilbage. End ikke, da hun havde brændt den sidste svovlstik. Hun var kommet for at hjælpe sit barnebarn. Hun bøjede sig ned over pigen, der var helt følelsesløs på grund af kulden, og hviskede til hende, at alt ville ordne sig. Hun løftede pigen op i sine arme og svævede væk. Væk fra sult og tørst. Væk fra kulde og frygt. De svævede højere og højere op, indtil de var i himlen. Tidligt den næste morgen fandt forbipasserende den lille pige. Hun sad i en krog mellem to huse og var frosset ihjel. Der lå en masse afbrændte svovlstikker rundt omkring hende. Alle var meget forarvet og skældte ud på hendes familie. Folk sagde, hun havde ikke andet end svovlstikkerne til at varme sig ved. Hvilke forældre vil dog tillade den slags? Disse velmenende mennesker vidste ikke, at svovlstikkerne havde givet hende så meget mere end blot varme. Den lille pige havde genset sin bedstemor, det eneste menneske, der virkelig havde elsket hende og havde taget sig af hende. Folk havde ondt af den fattige pige, men der var ingen, der vidste, hvor lykkelig hun var nu.